arms when the Ikke hvorfor man mørkeræder, det er jo fordi, at man er bange for, at der kommer noget, som man ikke kan se. Grønne og helt kolde, når man tager dem i munden. To lose myself in pain and return more alive. Opmærksom, så er der masser af gode argumenter for at demokrati er en håbløs styreform. Let's run it down.